Wie lang die Länge? Frispark her med Nielsen, der får ram på Gardenman. Ja, så. Oh, her, der kører jeg sprøjt kort. Direkte rødt kort til Andre Riel. Han har åbenbart sagt et eller andet, der har været totalt uacceptabelt. Ingen tvivl i Kælets. Det er jo ikke for den her, det er Emil Nielsen, og så... Så kommer Riel, hvis vi kan lade dem køre videre, så kommer... Ja, han råber et eller andet der til Gardenman. Ja. Og prøv at se, han er ikke i tvivl. Bum. Baglommen, rødt kort. Underholdende kamp i Lyngby. Det ender med pointdelingen. 2 til Lyngby. 2 mål også til Sønderjyske. Altså.